Meget apropos leje, ikke? Og vores hundeleje. Jeg satte lige en gang i en leje der. Katten efter musen, ikke? Så siger de, nå okay. Far, du er også en del af det. Det ved de godt, jeg ikke er. Jeg vil bare godt lige vise jer, at man kan altså også godt tænde, at ud at lege, drenge og piger, og stop med at lege, drenge og piger. Og i øvrigt, lad være med at se nu jagten på hende. Kan du se det? Hun sænker hovedet. Kigger på ham. Prøv at stå stille med kameraet. Skal se, så står jeg her. Så er der en kom jagten, ikke? Vum, sætter hun så. Og så er stået. Så siger hun, vi skal lige lege herude og lave alt det her, ikke? Og så er hun lige vågen. Og der er det, jeg stopper den, ikke? Så siger jeg lige, vendetta! Sådan, det betyder bare, at hun skal skrue ned, ikke?